Jeg hedder Anna-Pia Holmgaard, og jeg er forfatter nu med den her bog. Min første. Den hedder Stenslag og handler om mennesker, der kører i biler. Sådan helt kort fortalt. Mennesker, som har hver deres problemer med i deres parforhold, eller ja, primært parforhold i virkeligheden. Og det er så på alle stadier i livet, både når man har små børn, og når man måske er kommet ud af parforhold. Og der er også et par yngre kvinder, som kommer til at lære noget værre lort på motorvejen, fordi de, ja, hvad skal man sige, de overskrider nogle grænser. Og det handler bogen rigtig meget om mennesker, der ikke passer nok på hinanden, og som kommer til at overskride hinandens grænser, og så er der et knivstikkeri, og en voldtægt, og noget druk, og i det hele taget, jeg har prøvet at gøre det til en dramatisk historie, uden at gøre det til en klam historie. Og så har jeg prøvet at gøre det til en fortælling om livet, sådan helt stort, højt perspektiv. Fordi jeg tror på, at alle mennesker hører sammen, og det er også derfor, at den foregår på vejene, som det der i livet og i Jylland, det der knytter os sammen. Og jeg håber, at der er mange, der vil læse den, og jeg er også rigtig nervøs, fordi det er min debut som forfatter.